Kitchen. Jeg tror, det er nok nu. Nej. Jo. Det er godt for det. Jeg tror, det er mere end nok. Nå jo, der skulle sgu også ovenpå bagefter. Og det skulle også være til den anden pizza. Nej, for den her. Ja. Kæft. Det skal sgu det her. Det er det, jeg Og sagde. der er en pose mozzarella endnu. Jamen, det skal vi... Nej, det er ikke mozzarella for helvede. Er du sikker? Skulle vi tage det her pizza? Eller? Ups. Må I se? Pizza. Mozzarella. Og det der brugte vi sgu også i hjemkundskab. Fuck det. Så skal